der skulle have mikrofon på. Rigtig mange til det. Og jeg vil, må jeg lige, inden jeg starter, må jeg lige give en kommentar til det, du sagde, Annette, om i starten. Må jeg have lov til det? Det er i forhold til det der med, at der er en masse, der laver frivilligt arbejde, så vil jeg godt lov at sige, at det, der også er vigtigt, det er, at kunstnere, de får noget at leve af. Og det var bare det. Det var det, jeg ville sige. Det kommer jeg nemlig til at vente. Det har det. Nå. Yes. Jeg har en lille baby, så det går lidt stærkt. Det er ikke det første slide, men det her, det er mine tanker, idéer og drømme om fremtidens kunstneriske Aalborg til gavn for mig og til gavn for alle mulige andre. Yes. Bare start. Det er mig. Det er det, jeg laver. Jeg er elektronisk baseret vokalist og sangskriver, så er jeg pladeselskabsejer og sådan noget, udgiver mere musik. Og så er jeg lige blevet kandidat i musikpædagogik, sangskrivning og musikteknologi. Og det, som jeg elsker ved Aalborg, det er, at der er masser af plads og luft til originalitet. Der er frihed til at skabe eget udtryk. Der er ikke så meget flimmer, man kan trække sig tilbage til de store tanker. Og så kan jeg godt lide den nordjyske arbejdsomhed, som fokuserer på indhold frem for form. Men det, som jeg savner ved Aalborg, det er, jeg føler mig ensom, og i min hverdag savner jeg at dele min passion for kunst og skabelse med ikke blot musik, men kunst i almindelighed med andre. Og at kunst bliver en del af tilværelsen, af hverdagslivet. Ikke bare når jeg rejser og spiller, men også når jeg er her. Og hvor findes det så henne? Så skal vi nemlig ud i rummet. Det er en idé, jeg fik. Hvis der er nogen, der har set her før. Ej, hvor er det fint. Ja da. Star Trek. Deep Space Nine. Her kommer den. Rumstationen. Og nu bliver den spillet igen. Deep Space Nine. Og vi ser den igen. Jeg ved ikke lige, hvorfor den spillet igen. Ja. Det er en terminal i rummet for handel. Det ligger lige ved sådan et ormhul. Ja, det er langt, ikke? Udøjt i galaksen. Folk er på gennemrejse, og det ligger midt i ingenmandsland. Og de er udstationerede og prøver at skabe sig en tilværelse. Jeps. Og det symboliserer så det her, der står her, nu skal vi kigge. Okay? Kig til det. Alle de her ting, nye verdener udforskes, nye forhold opstår, respekt for forskellighed og samarbejde. Altså den her terminal, hvor folk de ligesom finder sig mange forskellige slags mennesker. Men det symboliserer for mig også åbenhed, eventyrlyst, nysgerrighed, kunne flytte sig fysisk og mentalt og sætte nye ting sammen. Det her sted, hvor folk rejser til og rejser fra. Og det er næste slide. Og så tænker jeg, kan Aalborg være en slags Deep Space Nine? Eller kan vi have en slags Deep Space Nine i Aalborg? Hvordan ser det ud, hvis det skulle være her? Den her slags terminalt. Er det en portal med direkte adgang til resten af verden? Er den der sådan set allerede? Er det bare en samling af det, der allerede eksisterer? Eller konkret, kan det være kan det være en portal på nettet, for eksempel? Det er bare, hvis man skulle have det helt sådan konkret med. Men kan det også være et samlingssted? Et fysisk, et hus med kunstarter, der mødes, interagerer på kryds og tværs, hvor der er værksteder, scener, udstillinger og koncerter. Eller er det en samlingsfaktor? Er det for eksempel en taskforce, apropos, der samler viden ind, tager ud og rejse, søger ny inspiration, forbinder mennesker og kommer tilbage og sætter nye, store projekter i søen? Eller kan det være mobilt, for eksempel? Kan det forbinde byerne i Region Nordjylland, for eksempel? Kan det være Deep Space Nine, noget, der tager ud og laver projekter i Skagen og alt muligt, så rejser rundt?
Det kan også være noget, der tager afsted til Aarhus og ligesom viser, jamen, hvad er kulturbyen Aalborg for noget, altså noget, der kan flyttes rundt. Og hvem er det så for? Det her, det er kunstnerkollektivet All Future Wolfgang Kill Them All, og der kan I så se, at det består af nogle forskellige typer, der ligesom er gået sammen om at lave de her projekter, der er en rapper og sådan noget. Og de hjælper hinanden, samarbejder, skaber netværk og bruger hinandens netværk. Fordi at undergrunden skal vi selvfølgelig have med. Det kan også være for undergrunden, om undergrunden, at man trækker ny inspiration fra undergrunden, fordi det er som regel der, hvor nye idéer opstår, men at undergrunden også samarbejder med den etablerede del. Og hvem er det så for? Yes. Det bedste billede, det er. Nå, det er nørdet. For kunstnere, for udenlandske studerende med kunst som sideprojekt, for alle folkeslag, alle aldersgruppe, bred mening skal det skabe for den enkelte, men det skal også have høj indholdsmæssig kvalitet. Og så siger de der fastligger og gennemrejsende, at der kan være ligesom en fast kerne af nogen, der bor her, så kommer der jo en masse folk, som bor her midlertidigt, men kan vi også ligesom inddrage dem i de her kunstneriske, på den her terminal, det her Deep Space Nine, som jeg får i løbet. Fordi det kan nemlig være en fusion af netværk og institutioner, altså på alle mulige niveauer. Ja, det tror jeg da ikke rigtig, jeg havde andet til. Det er det, jeg husker. Samle viden til ny kreativitet. Og så et konkret projekt, fragmentprojekt, som jeg har snakket med Værk 9000 om. En teaterkoncert med originalt komponeret musik, scenografi, visuals, livestreams på nettet. Forener teater, musik, teknologi, involverer studerende, der ligesom har det her som eksamensprojekt, eksamensprojekter for eksempel. Og man turnerer i udvikling fem udviser. Og så har jeg sådan et ordkraftprojekt. Man kunne fx lave et projekt for skolebørn under ordkraftfestivalen med poetry slam, digtning, videokunst, elektronisk musik. Børn battler med egne ord, laver musik til og videokunst, og det er det selvfølgelig udstillet af det her. Hvor, som også igen er sådan en samsur af alle mulige forskellige stilarter. Og på denne her facon kan Deep Space Nine måske være i Aalborg, men også at Aalborg bliver et slags Deep Space Nine med sådan trådet ud til hele verden. Fordi det vil det automatisk være, hvis man involverer alle mulige folk fra forskellige lande og forskellige kulturer i de her projekter. Jeps, det var det.